Hej og velkommen til Fiskemagasinet. Jeg er på vej til Avanakø, hvor jeg de kommende dage skal lære at fiske med flue. Og det skal du, René, lære mig med. Hvordan skal vi gribe de næste par dage an? Jamen, først og fremmest så skal vi over og se, hvad fluefiskeri er, og hvad det indebærer. Vi skal kaste lidt. Jeg skal prøve på at undervise dig. Vi skal binde lidt fluer. Vi skal snakke grej. Hvad er det rigtige grej til kysten, først og fremmest. Så skal vi ud og se, om vi kan, alt det her vi bruger på græsset, om vi kan udføre det på vandet. Og så håber jeg selvfølgelig, at der er lidt fisk over os. Altså her snakker vi jo havre eller måske en multe. Det er det. Så det er altså Fiskemagasinet, de næste 2 programmer, der kommer til at foregå fra Avanakø, og der kommer til at handle om fluefiskeri. René, vi bor jo her hos Gitte på den gamle skole. Hun har en stor græsplæne, og det synes du er perfekt at starte med at lære at kaste med flue på. Hvorfor en græsplæne? Hvorfor starter vi ikke bare ude på kysten? Jamen altså, først og fremmest så er der nogle ting på kysten, som gør, at det kan være svært at koncentrere sig om at stå og kaste med flue. Der er først og fremmest nogle fisk. Lad os nu sige, at vi så nogle fisk på kysten. Jamen, så er det svært at stå og øve lidt. Her der har vi ingen forstyrrelser. Vi kan vende os, som vi vil, med hensyn til vinden. Det er derfor, vi starter på græsset. Ja. Så lad os få pakket ud. Du har taget et par stænger med. Jamen, jeg har taget et par stænger med, og jeg synes faktisk, du skal pakke denne her ud. Ja. Og det er jo som sagt en 4-del fluestang, du har. Hvorfor var lige den her god for meget at starte med? I det, at du giver den en lille smule kraft, så bøjer den også. Det er ikke et kosteskaft, hvor du næsten ikke kan mærke det, når du lægger lidt kraft i kastet. Det er en klasse 5, som er udmærket at stå på græsset og øve med. Vi skal have noget hjul på. Ja, det skal vi. Til at starte med, der har jeg valgt en line, som er orange. Ja. Og den kan alle se, og den skal vi sætte på. Når vi nu bare lige skal have linen igennem øjerne, der er altid sådan et godt trick. Mange de starter altid bare med at tage spidsen, fordi det er det mest naturlige. Den skal igennem øjnene først. Ja. Men der gør vi lige sådan her. Vi tager linen ud, cirka her, hvor det starter med forfanget og fluelinen, og så dobler vi den. Ja. Og så sætter vi den igennem øjnene. Ja. Hvis nu det er meget, meget koldt, eller vi har meget, meget travlt eller sådan nogle ting, så hvis man tager den her ud, så sidder den fast i øjet. Det kan være, at hvis man havde glemt det, og linen den falder igennem øjnene, så står kammeraten allerede ude på kysten og fanger fisk. Og så hiver jeg forfanger med ud her? Ja, det gør du. Så tager vi lige linen her, og så kan du se, at sådan noget nylon eller fluorokarbon, det kan have noget hukommelse af at sidde på hjulet noget tid. Så derfor lige inden vi går i gang, så strækker vi det. Og det gør man bare lige med tommelfingrene sådan her. Hukommelse, det er simpelthen, at det kan blive sådan lidt telefonledning-agtigt. Præcis, ja. Ved du egentlig, hvad forskellen er fra spændefiskeri og fluefiskeri? Der er mange forskelle, men du kan garanteret fortælle mig det. Ja, altså i spændefiskeri, der kaster vi jo med agnet. Det er det, der vejer noget, og linen vejer ingenting. Her kaster vi med linen. Præcis, her kaster vi med linen, og fluen vejer ingenting. Det, man kigger efter i fluekast, det er vores lup. Her der er det sådan vores U-formede lup. Og det vil man gerne have så lille som muligt. Ja. Fordi det skærer bedre igennem vinden, og så kan vi få længere kast. Så kan man også godt få, og det er især i starten, der kan man godt få lidt større loop. Lidt større loop her, ja. Hvis du kaster en badebold igennem vinden, så flyver den ikke særlig langt. Den er stor og rund, og måske flyver tilbage, hvis der er modvind. Hvor den lille loop, det skærer igennem vinden. Ja. Det er tennisbolden, du kaster afsted? Præcis, ja, eller pilen, der bare flyver igennem vinden. Yes. Så det er sådan de 2 loops, vi kan få. Så kan vi få det, der hedder en tailing loop på engelsk, eller en grisehale på dansk. Ja. Og det er den, der giver hvor de her knuder på forfangen, som alle nok har oplevet. Men alle de her loops, det har noget at gøre med stangspidsens bane igennem luften. Den smalle loop,
det får vi ved, at stangspidsen bliver bevæget i en lige linje, både horisontalt og vertikalt. Tænk på, du har jordkloden her. Ja? Mm-hmm. Stangspidsen i dit fremkast bliver bevæget igennem ækvator, så får du den smalle linebue. Bliver stangspidsen bevæget fra ækvator til Nordpolen til ækvator, det er den runde her, det giver den store badebolds linebue. Hvis stangspidsen bliver bevæget fra ækvator til Sydpolen til ækvator, jamen så giver det tailingloopen. Man kalder det her for den konvekse stangføring, og denne her fra ækvator til Sydpolen til ækvator hedder den konkave i fluefiskersprog. Det første kast, jeg sådan skal prøve på at lære dig, det er det, der hedder et rullekast. Ja. I fluekast der er der et overhåndskast, og der er et rullekast. I min verden er alle andre kast bare en videreudvikling af de her to kast. Nu viser jeg lige et rullekast først. Et rullekast, det bruger man til at få en line, en synkeline, som ligger, lad os sige, en halv meter, 10 cm, en meter nede under vandoverfladen, til at komme op på vandoverfladen. Vi skal have alle vores flueliner til at ligge på vandoverfladen, før vi laver nogle kast. Lad os sige, at man har tjekket fluen. Den ser fin ud, godt. Så lægger man linen på vandet. Så bruger man rullekast til at strække linen, fordi alle vores kast skal starte med helt strakt line. Det er faktisk noget, man kalder negativ slæk. Så derfor bruger man rullekast til at strække linen. Og så kommer vi ud, hvor vi kan starte kastet. Præcis, ja. Man kan også bruge det til at komme i gang med. Det er det, du skal bruge det til i dag. I starten der er det altså godt at prøve på at tænke på at have så stift håndled som muligt. Hvis det bliver et problem, så har jeg nogle værktøjer, der kan hjælpe dig med at få et stivere håndled i løbet af dagen. Okay. Yes. Fluen ligger ude i vandet, og vi starter med stangspidsen her. Så kører vi langs vandoverfladen, stille og roligt, så langt tilbage som muligt. Ja. Ja. Hånden op med niveau med øret. Ja. Ja. Stangspidsen peget opad og udad. Så skal du tænke på det her. Fra stangspidsen og ned til vandet, der har vi det, der kan kaldes et D-loop. Kan du se, det danner et D, den orange line? Ja, det hedder D-loop. Den skal helst være så stor som muligt, og så langt bagved dig som muligt. Og det er derfor, jeg skal føre stangen så langt tilbage som muligt, for at få den her? Præcis. Det gør bare, at vi har noget line at arbejde med. Ja. Så op her, der, og der holder vi lige en lille pause. Ja. Så når du går fremad nu, så skal du tænke på, at det er ligesom at tage en økse i hånden og hugge ned i et stykke træ. Ja. Så nu gør jeg det lige sammen med dig. Ja. Og der er der mange, der spørger mig, hvad når jeg kommer hertil, og fisken den hugger? Ja. Hvad gør jeg så? Ja. Så rullekaster man faktisk. Okay. Bare fremad. Ja. Jeg siger ikke, at den virker hver gang, men ofte så virker den, fordi det du rullekaster, så trækker du fluen med ind, og så vil den kroge fisken. Så det er faktisk det, man gør. Hold øje med, at du har D-loopet, hånden er i niveau med øret, og vi går fremad. Er jeg klar til at stå på egen ben? Vi prøver. Så rundt her, op. Stort D som muligt. Ja. Og så bare afsted. Det er jo ikke en særlig lang line, så du skal ikke bruge særlig meget kraft for at få den her line ud. Og så kan man også sige, så bliver du mindre træt i løbet af hele dagen. Så det prøver vi. Så stille og roligt her. Ja. Op. Få skabt D'et. Ja. Op i niveau her med. Præcis. Og så? Yes. Vi vil gerne have, at vores stangspids fra vores bagerste position til vores forreste position, de er 180 grader fra hinanden. Du starter sådan oprettet her, så vil jeg også gerne have, at du slutter 180 grader fra, hvor du startede. Du skal stoppe lidt højere. Ja. Så kommer vi ud af. Ja. Så skal du bare vide, at et rullekast, det kan gøres, nu tager jeg lige stangen fra dig, det kan også gøres over venstre skulder. Og det nemmeste er det simpelthen at have, når du har stangspidsen her, så peger du den bare over, eller flytter den over venstre skulder, og så gør du fuldstændig det samme. Og det kan være en fordel, hvis vinden den kommer ind for højre af. Eller hvis man står i en elv eller et eller andet. Ja, præcis. Det kunne det også være, ja. Men der, hvor mange de går galt i byen, det er, at de tror, at et rullekast, der kan man ændre retning med. Det kan man ikke. Så er vi ude i noget, der hedder underhåndskast eller spagekast.
Et rullekast, det er simpelthen til det her med at få linen op eller strække linen og sådan noget. Med hensyn til det der med at ændre retning. Jeg har jo sagt allerede nu, at fluen altid skal være i vandet. Og nu vil jeg gerne kaste derover. Hvad sker så? Og så fanger du dig selv. Præcis, ja. Så derfor har man udviklet nogle andre kast til at ændre retning. Så nu vil jeg gerne se, at du kan gøre det over venstre skulder også. Ja. Ja, og der var det. Ja, præcis. Og op med stangen, som vi plejer. Helt op. Og yes, det gør vi måske lige. lidt for langt ned. Ja, det gør vi lige en gang mere. Og hånden skal være niveau med øret. Med den korte line, der vil du klare dig. Når vi får noget længere line på, så bliver det en lille smule svært. Det er noget øvelse. Så når du nu kommer ned til vandet, det er en lille smule svært her på græsset. Men der er der nogle værktøjer, du kan bruge, så du kan sige, okay, det der, det var forkert. Det der, det var rigtigt. En af tingene, det er, at hvis du gør den her bevægelse for hurtigt, så vil du høre sådan en lyd, der siger, Shoo. Det er derfor, at det var vigtigt. Gør det langsomt. Ja. Hvis vi starter for lavt nede og bare går fremad, så vil man høre sådan en lyd, fordi der er for meget line på vandet. Når man har lavet et godt rullekast, jamen, så er det nemmere at komme i gang med det andet kast, vi skal bruge. Hvad var det nu, et rullekast skulle bruges til? Ja, det skulle bruges til at komme i gang, blandt andet. Ja, og så selvfølgelig, hvis der er noget bagved. Før vi lige går i gang med at overhåndskaste, så vil jeg gerne lige snakke lidt om greb på den her fluestang. Der er 3 forskellige greb. Først så har vi tommelfingergrebet. Det er med tommelfingeren på toppen. Vi har pegefingergrebet eller indeksfingergrebet, hvor det er pegefingeren på toppen. Og så er der det, der hedder et nøglegreb, hvor du simpelthen holder den sådan lidt mere åben. Sådan der, ja. Præcis, ja. Bare tager fat i den. Jeg har gået på en skole i Sverige, der hedder Sportsfiskerakademiet. Det var en stor drøm for mig i mange år at komme ud i det store udland og guide. Skolen i Sverige gjorde, at jeg fik en masse kontakter til diverse rejsebureauer og lodges rundt omkring i verden. Jeg har guidet på Island i mange år. Jeg har guidet i Argentina. Jeg har guidet i Irland og en lille smule i Sverige. Og i dag, der guider jeg for noget, der hedder Havet af Fyn, som er sådan et projekt, man har her på Fyn, hvor vi guider tyskere, nordmænd, svenskere og tjekker. Har man rejst 1000 km for at få lov til at fiske, så kan det være en god idé at kontakte en, som ved noget omkring fiskeriet, så man ikke bruger de første 2-3 dage på at ligge og køre rundt, og man fisker de forkerte steder, man bruger de forkerte fluer, og man bruger, generelt bare bruger det forkerte grej. Derfor en guide, han kan hjælpe dig igennem den første dag, så man er på sikker grund resten af tiden, man nu er på sin fiskeferie. Jeg har set alt for tit, at folk de siger, at vi har ikke fanget noget, og det har været en dårlig uge og sådan nogle ting. En tid, hvor de måske burde have fanget noget. Og der vil jeg helt sikkert sige, at en guide i starten af ugen kunne have været en stor hjælp for dem. Vi skal i gang med vores overhåndskast. Den største forskel, der er fra rullekastet til overhåndskastet, det er, at lige pludselig så har vi et bagkast med os, og det kræver noget mere plads bag ved os. Men det er det kast, vi bruger mest på kysten. Som sagt før, så starter vi altid med stangspidsen nede ved vandoverfladen eller græsset. Vi skal have en strakt line, og der brugte vi jo rullekast til at strække linen med, hvis man havde slæk. Når vi starter vores kastebevægelse, så skal det være en glidende acceleration op mod vores stop. Ja? Det er det, man kalder en kastebevægelse. Det skal ikke være sådan start hurtigt, ende langsomt. Nej. Det skal være en glidende bevægelse, ligesom en racerbil, der starter fra 0 og op mod 100. Og stopper stangen. Ja? Når vi så har stoppet stangen i det vi kalder et bagkast, så skal vi have det, der hedder en pause
for at linen når at rulle ud. Ja. Vi holder en pause. Denne her pause, den varieres efter, hvor lang line vi kaster med. Det vil sige kort line, kort pause, lang line, lang pause. Hvis pausen er for lang, så vil vi... Så når linen at falde ned? Præcis, ja. Hvis pausen er for kort, så vil vi ofte høre det, som man kender fra andre fluekasser. Så vil man få det her piskesmæld. Du kendte det. Yes, det gør man. Så derfor er det meget vigtigt, når vi har stoppet sangen, så lader vi linen rulle ud. Og når den næsten lige er rullet ud, så går vi fremad. Og det er også der, hvor vi har mest modstand, eller hvordan? Præcis, ja. Den glidende acceleration op mod stop, og det samme i fremkastet, og så lægger vi bare kastet ned. Ja. Denne her bevægelse, de kan være små, de kan være lange. Nu har jeg sagt kort line, kort pause, lang line, lang pause. Så vil jeg så sige kort line, lille kastebevægelse, lang line, lang kastebevægelse. Det er klart, sådan en lille bevægelse her kan ikke flytte 20 meter line. Nu har vi 3-4 meter ude, så det kræver bare en lille bevægelse. Så det prøver vi lige igen her. Ja, og vi skal arbejde på det her med den glidende acceleration. Ja. Pas på med ikke at jerk den, hedder det. Du kan tænke på det, det er ligesom at spille dart. Den der glidende acceleration op mod et stop, for at få pilen afsted. Ja, så det prøver vi lige. Tager det stille og roligt. Nu har jeg snakket om lige linjer. Så skal der mange, og det er der mange, der glemmer. Jamen, vi starter jo nede ved vandoverfladen med det første bagkast. Så skal det første bagkast jo ende højt, hvis vi sådan snakker lige linje. Og så nummer 2 bagkast, den kan vi så sænke en lille smule, fordi det vi gerne vil have, når vi er på kysten, eller når vi sådan har gode forhold, det er, at vores kast det er sådan oprettet. Tænk på, at det her det er vores kastebevægelse, den her trekant. Og der var det igen det samme, når vi nu, ligesom vi snakker om med rullekastet, jamen har vi noget bag ved os, jamen så skal vi tilte denne her trekant nedad, så vi har et højt bagkast og et lavt fremkast. Hvis vi har noget foran os, eller vi har medvind, så vil vi bare gerne kaste linen op i luften. Så har vi et lavt bagkast og et højt fremkast. Her i starten vil vi bare gerne have den her opperettede kastebevægelse. Ja. Det kræver, når man kaster med lang line, det er jo, at man kan føre den igennem sådan en stor bevægelse. Og det er det, der kan være svært. Så vi prøver lige en gang mere her. Flot. Så kan jeg også mærke, at du holder lidt hårdt ved stangen. Den skal bare have, ikke? Ja, det er jo slet ikke at holde særlig stramt for at få den her line til at arbejde i luften. Så skal vi prøve. Ja. Flot. En gang mere. Ja. Og der skal vi bare huske hver gang, alle vores kast starter altid nede ved vandoverfladen. Det er første kast. Ja. Stangspids. Der. Yes. Flot. Jamen, jeg synes, du gør det rigtig, rigtig godt. Nu skal vi så prøve på at lave det, der hedder blindkast. Og det vil sige, at vi holder linen i luften i lidt tid. Så det vil sige et bagkast, et fremkast, et bagkast og et fremkast. Fint. Her igen, der vil jeg bare gerne pointere, at ja, du ved det selv. Hånden, den er meget sådan heroppe, ikke? Ja. Vi vil gerne prøve på at holde det herinde. Du bliver træt i løbet af den hele dag ved at stå herude. Fint. Yes. Det går jo godt. Så går vi til næste trin. Vi skal skyde noget line. Vi vil jo gerne have det her line ud af. Så nu skal vi prøve på at først og fremmest at strippe noget line ind. Så derfor skal du have gang i din venstre hånd nu. Ja. Du skal holde linen her under pegefinger, kun under pegefingeren her. Så trækker du noget line. Der, ja. Det er sådan, vi arbejder med fluen ude i vand. Ja, nu fisker du, ja. Stangspidsen er altid nede også. Så giver du så slip for linen her, og holder det kun med venstre hånd. Så hedder det så, stop stangen, giv slip for linen. Og her er der også mange, der går galt i byen, de siger, giv slip for linen, stop. Nu laver du et bagkast, et fremkast, et bagkast, og så stopper du stangen i fremkastet højt, og giver slip for linen. Flot. Det er at skyde linen, og det skal vi huske hele tiden. Nu har vi kastet med 5 meter, og vi vil gerne have lidt mere line ud.
Så du holder ved linen der, så tager du lidt line af hjulet. Ja. Og så prøver du så at kaste med det line, du har ude nu. Så er der lige noget, du skal tænke over. Nu har vi jo lidt længere line ude. Ja. Så var det jo det der med en lidt længere bevægelse for at arbejde med en længere line. Og lidt længere pause om bag i. Præcis, ja. Og så skal vi også huske, at jamen, vi har en længere line, så har vi også lidt længere bane at accelerere på. Jamen, du er jo allerede gået videre til næste trin, kan jeg se. Det du allerede gjorde her, det var jo, at i blindkastene, i hvert kast, der skyder du en lille smule line. Her skal man bare vide, at jamen, efter stoppet, jamen, der giver man slip for lidt line. Det kan både være i fremkastet, og det kan være i bagkastet. Fordelen ved at gøre det i hver kast er jo, at man får linen hurtigt ud. Når du har strippet linen ind, så starter du jo med kort line. Så begynder du at skyde lidt line. Så skal du jo så huske, at når jeg så skyder en lille smule line, så får vi det længere ud. Så er det jo så i starten af vores kastebevægelse sådan her. Men i vores blindkast, der bliver den større og større, for den skal tilpasses den mængde line, vi har uden for topøjet. Og så større og større. Flot. Super. Meget flottere. Der var ikke nogen tailing loops, så okay. Det var super flot. Ja. Og jeg tænker mere og mere over albuen her. Præcis, ja. Så skal du bare tænke på, at du stopper en lille smule lavt i det sidste fremkast. Hvis man nu tager en pistol i hånden og skyder nedad mod vandet, så ryger kuglen ned foran os, og det plasker helt vildt. Hvis den nu skyder opad, så vil kuglen ryge langt. Det er det samme med dit stop. Stopstangen, hold den op. Flot. Perfekt. Så bliver der mindre ja, det kan man sige. Det er der, man kan se det, når man kommer på vandet, og det bare ligger sådan, det plasker, og det ligger sådan i en krølle hele vejen derudad. Jamen, så er det ofte fordi, at man har stoppet for lavt simpelthen. Men det skal siges, at når vi nu skal ud og kaste i modvind, så er det godt at have et højt bagkast og lav fremkast. Fordi når linen ruller ud, så er vi lige over vandoverfladen. Grunden til, at vi tager til Avanakø, er, at lige meget hvor vinden den kommer fra, så vil vi kunne finde en plads at være på. Den er helt perfekt, fordi vælger vi den ene side, så får vi den måske ind fra venstre af, men vælger vi den anden side, så får vi den så ind fra højre af. Med hensyn til havret, jamen der har vi faktisk havret hele øen rundt. Vi har rev, vi har store badekar, vi har noget, der ligner lidt fjordagtigt noget, der er lavvand, der er dybt. Så vi har faktisk alt, hvad havrefiskeren han skal bruge. Det var slut på første udgave af Fiskemagasinet her fra Avanakø. I næste program vil René Gerken vise mig endnu flere tips og tricks til fluefiskeri. Husk, at der er meget mere om lystfiskeri på nettet, og at Fiskemagasinet naturligvis også er repræsenteret på Facebook. Vi ses en anden god gang her i Fiskemagasinet.